Velkommen til Andaman Islands. Vi er på øen Havelock og bor på det hotel, der hedder Barefoot. Og det betyder, som navnet antyder, at man skal have bare tær. Det er et ret fedt sted. Der er mange, der har spurgt om, hvordan pokker det egentlig er at være på Andaman Island. Jeg vil lige prøve at vise jer lidt. Det første, man kan sige, det er, ja, det er jo regnskov, vi går igennem, og det er jo super fedt. Man kan måske høre lidt af dyrelivet og sådan noget. Det, man skal være lidt krise, kan man sige. Ja, de kunne måske godt lige have asfalteret det her stykke. Men lad det nu være. Det går nok. Fordi der er faktisk ikke så forfærdeligt langt ned til stranden. Og som man måske kan se, ikke? Så ser det ser meget lækkert ud. Man skulle næsten, ja, må ikke der bare vrimler med turister, når vi kommer herned. Lad os lige prøve at se. Ja, vi kører noget dogmestil her. Det er håndholdt, som det nu er nødt til at være. Hov, der kommer en der. Det ligner en pige. Jeg kan se flere piger. Jo, der er masser af turister hernede. Masser. Jeg kan i hvert fald se en del af Grønnehøjpigerne. Yes, de er her. Så I bare se her. Der sidder Molly og tager nogle billeder, og Molly er der. Og se, ja, Molly er lige i gang med noget her, ikke? Skal vi lige se her. Nå, hvor pokker er alle turisterne så henne? Nej, det er ikke rigtig nogen. Ej, men der er faktisk, det ved jeg, at kameraet lyver lidt. Hvis det går cirka en kilometer dernede, så er der nogen, der bader. Altså sådan i det store hele, ikke? Så vil jeg faktisk også sige, at vi har det for os selv. Ja, og det er jo egentlig meget rart, for så er man i hvert fald et godt selskab. Andaman, det holder.